Det er NSA's overvågningssamfundet, også hackernes mareridt. Men til gengæld så er det en drøm for enhver person, der er glad for privatlivets fred. Fordelen er, at man kan ikke kopiere kvanteinformation. Du kan ikke kopiere et kvantemekanisk system. Det er ikke tilladt i den kvantemekaniske verden. Ja, et kvantenet, det er nemlig ubrydeligt og også umuligt at spionere på, faktisk. Og en af dem, der arbejder på det, det er professor Peter Lodahl fra Niels Bohr Instituttet, som vi lige hørte her. Et snit kvanteinternet, det er altså ikke et helt almindeligt internet. Det bygger nemlig på kvantefysikkens love, som jo er nogle andre end den almindelige fysiske verdens love. Om lidt, der tager vi ned i laboratoriet hos de danske forskere, der arbejder på at få det her kvantenet op at køre. Vi begynder i de mørke og smalle gange under Niels Bohr Instituttet, hvor fremtidens kvantenet er i gang med at blive vækket til live sådan lige så stille. Og det kræver en helt særlig og meget avanceret videnskabelig gadget. I kvantefotoniklaboratorierne på Niels Bohr Instituttet. Vi skal ned og kigge på vores enfoton lyskilder. En god enfotonkilde, en deterministisk enfotonkilde, er en af de helt afgørende komponenter til kvanteinformationsteknologi, til kvanteinternet og kvanteinformationsteknologi med lys. Ja, så laboratoriet er helt mørkt, fordi skal kunne mørklægges totalt, fordi når vi måler på vores enfotonkilder, jamen, så måler vi netop på en foton ad gangen, og almindelig lys fra lyspærer, sender selvfølgelig mange, mange fotoner ud. Så for at kunne se de her enkelte fotoner, jamen, så skal alt virkelig mørklægges, og vi har meget, meget følsomme detektorer, som kan registrere en foton ad gangen. Men jeg tror, det her rum, det kræver en forklaring. Det er et ret stort rum herinde, sådan en god stor balsal er det på størrelse med, og så er der ellers bare udstyr. Ja, så der er udstyr for rigtig mange penge, som vi har skrabet sammen i de cirka 10 år, som gruppen her har fungeret eller eksisteret. Men i det her laboratorie er vores specialitet at udvikle de her deterministiske enfotonkilder, og det er simpelthen en lyskilde, hvor som når vi trykker på en knap, og det kan vi gøre meget, meget hurtigt, jamen så udsendes der en foton ad gangen. Rummet, vi står i, er mørkt og består af nogle store borde, der er proppet med en hel masse elektronik. Der er ledninger, metalapparater, blå slanger, rør, knapper. Og så er der små spejle på størrelse med en blomme, placeret over alt i en hel masse forskellige vinkler. For det utrænede øje, der kunne det godt ligne folkeskolens strømhus, der er gået helt amok. Men det er altså her, de danske forskere, ligesom man gør det mange andre steder i verden, arbejder på at lave et kvantenet. Det gør man med lyspartikler, fotoner. Et kvanteinternet er et internet, så man har forskellige quantum nodes, som vi kalder dem, knudepunkter, som man gerne vil forbinde med hinanden. Og de punkter, de knudepunkter, de kan være langt væk fra hinanden. Og så vil du gerne kommunikere mellem to forskellige af de her stationer, måske et bedre ord. Og det kan du bruge fotoner til. Og hvis din station og det link imellem dem opfører sig fuldt kvantemekanisk, jamen så vil det være et kvanteinternet eller kvantenetværk. Og der kan du så bruge fotoner til at sende information mellem de her to kvantemekaniske stationer. Og fotoner kan rejse over meget lange afstande med meget små tab, så de er gode til at distribuere kvanteinformation over lange afstande. Så det egner lys så rigtig godt til, fotoner så rigtig godt til, at de man kan sende dem gennem lyslederkabler. Så det vil være, ligesom når vi har computere, som er koblet op gennem netværk, så vil det her være kvantemekaniske systemer, som er koblet via fotoner, via lyslederkabler med hinanden, og som udveksler fuld kvante, altså som opfører sig som to koblede kvantemekaniske systemer. Så det hele er kvantemekanisk, altså de er, må jeg sige, isoleret fra tilstrækkelig grad fra den klassiske verden til, at det hele opfører sig kvantemekanisk.
I den kvantemekaniske verden, der er lyspartiklerne gode at bruge til at lave et kvantenet. Lyset, det er jo utrolig hurtigt, så det er vigtigt at kunne kontrollere én lyspartikel ad gangen, så er det nemmere at styre dem. Og det er lige præcis det, Peter Lodel og hans kolleger arbejder med at lave. En lyspartikelkanon, så de kan styre lyspartiklerne og få dem ind i det her kvantenetværk. I kvanteverdenens underskov, der opfører altså fuldstændig anderledes, end vi kender det til sådan heroppe i den almindelige fysiske verden. Fordi i kvanteverdenen, der kan en fodbold både være i mål og samtidig ligge midt på banen, altså den kan være to steder på samme tid. Oversat til computersprog, der kan en lyspartikel altså både være et 0 og et 1-tal, hvor almindelige computerkoder enten er 0 eller 1. Og det er lige præcis kvanteverdenens særheder, man udnytter, når man skal lave sådan et kvantenet. En af udfordringerne, det er, hvordan man får klistret for eksempel sin uvurderligt vigtige mail til noget så flygtigt som en lyspartikel. Det kan man gøre på forskellige måder. Man vil gerne generere en kvantebit, en qubit, hvor man har en foton to forskellige steder på samme tid, for eksempel. Og det kan du simpelthen gøre ved at tage et halvgennemsigtigt spejl, og så sender du fotonen ind på den, og så vil du sige, at 50% sandsynlighed går den i den ene retning, og 50% sandsynlighed går den, bliver den reflekteret med 50% sandsynlighed, bliver den transmitteret, så gør den sådan set begge dele på samme tid. Så har du 0 og 1, du har den her qubit med en foton to forskellige steder på samme tid. Så det er sådan set meget nemt. Det er bare en standard optisk komponent, som splitter en foton i to. Så hvis du sender lys på sådan et halvt gennemsigtigt spejl, som reflekterer halvdelen af lyset og transmitterer halvdelen af lyset, så vil du have en foton i to forskellige retninger. Så der vil du have information simpelthen kodet i, om fotonen rejser den ene vej eller rejser den anden vej. Og den gør så begge dele på samme tid. Så det vil være din qubit, at du har 50% sandsynlighed, at fotonen går til højre, og 50% sandsynlighed for, at fotonen går til venstre. Du har begge dele på samme tid. Og så vil du så kunne lave et helt netværk af sådan nogle operationer, hvor du vil have en hel række af fotoner, som går i alle mulige retninger på samme tid. Og det vil så være din kvanteinformation, som er kodet i, hvad retning bevæger fotonen sig. Den her kvanteverden, den er jo meget, meget svær at forstå. Og derfor også virkelig fascinerende. Og nogle af de begreber, der er inden for kvanteverden, som der ikke er i den almindelige fysiske verden, som for eksempel entanglement, det begynder man nu så småt at kunne bruge inden for kvanteteknologi. Hvordan kan man bruge det? Ja, det er fuldstændig korrekt. Så entanglement og kvantesuperposition, som vi har snakket om, det er sådan to af de fænomener i kvanteverden, som vi jo slet ikke kender klassisk. Entanglement vil sige, at hvis du kan have to kvantemekaniske systemer, som er forbundet med hinanden, selvom de kan være uendeligt langt fra hinanden i princippet, de kan være lysår væk fra hinanden, jamen så vil det, at jeg måler på den ene af mine kvantepartikler, med det samme påvirke den anden partikel. Så de er instantant forbundet med hinanden. Det hedder ikke lokalitet af kvantemekanik. Det er hver dag i vores optiske laboratorier. Det er noget, vi slet ikke kan forestille os i klassisk verden, at man rører en person på skulderen, og så er der en anden person på den anden side af jorden, der med det samme mærker det. Man kan sige, at det vi begynder at forstå nu, og det, der snakker vi virkelig inden for de sidste 15-20 år, at den type unikke kvantemekaniske systemer har også en hel række nye muligheder. Altså det er ofte blevet set som kuriositet, at sådan nogle ting kan man have i kvantemekanikens verden. Det er sådan noget, Bohr og Einstein de kunne sidde og skændes om, men det er sikkert ikke særlig relevant. Men det forstår vi nu, og det er også det, nogen kalder den næste kvanterevolution, fordi verden er jo kvantemekanisk, alt er kvantemekanisk, det har det jo hele tiden været, så al vores computerteknologi, nuværende computerteknologi, er baseret på kvantemekanik. Men det er ikke baseret på entanglement, det er ikke baseret på kvantesuperpositionstilstande. Det er præcis det, som den type kvanteteknologi, vi snakker om her, er baseret på, at du kan have entanglement over lange afstande, du kan have og store systemer, du kan have kvantesuperposition, tilstande af mange kvantemekaniske objekter, og det giver mulighed for at kode mere information, og det giver mulighed for at kode information, som er ubrydelig, og så videre. Den type funktionaliteter baserer sig på entanglement og kvantesuperposition. Et netværk med udgangspunkt i kvantefysik, det er altså noget af en udfordring, der skal alle de her begreber på banen.
Men bare selve kvantefysikken og den sikkerhed, det kræver også noget af en opsætning at arbejde med for de her forskere. Og nede i den her kælder, der var der nogle kæmpe store borde, altså sådan to bordtennisborde sat sammen cirka, og det var bare proppet med udstyr. Altså linser og små spejle og rør og ledninger og sølvpapir og mikroskoper og alt muligt. Det var altså en kæmpe, kæmpe stor opsætning. Så det er altså ikke noget, man bare lige putter ind i sin PC, det her. Men med et... Endnu, i hvert fald. Nej, det er det ikke. Men med sådan et kvantenetværk, der vil forskerne arbejde på at få nemlig med masser mere, både med mere information, men også med ubrydelig information. Altså data, der simpelthen ikke kan hackes. Og det lyder jo meget godt, synes jeg. Ja, det lyder da rart, når man tænker på, hvor mange der egentlig følger med i, hvad man laver på internettet. Og det er, nu, der findes jo en hel masse programmer, man kan installere på sin computer, så, hvor man ligesom kan finde ud af, hvem er det egentlig, der kigger med, når jeg er på internettet. Og jeg prøvede at installere et program, der hedder Ghostry, som er sådan et, der fortæller mig, jamen, når jeg går ind på en internetside, hvem er det så lige, der kigger mig over skulderen, uden jeg overhovedet aner det. Hvis nu har jeg min computer her foran mig, og hvis nu jeg prøver at gå ind og søge på en tilfældig side, hvis nu vi tager DR.dk for eksempel, så kan vi jo se, hvem, når nu jeg går ind på DR.dk, hvem er det så, der følger med? Jeg kan se, så tæller den op i hjørnet her, hvor mange. Der er så fire, der følger med. Fire sider, der ligesom tracker mig og ser, hvad gør jeg? Og hiver data ud af det. Ja, og det kan så være analytiske data, altså for at bruge det til nettrafik. Det kan også være reklameorienterede data. Det kan være alle mulige forskellige slags data. Men der er altså fire, der følger med, hvis jeg går ind på DR.dk, som jeg jo ikke ved, hvis jeg går ind på siden, medmindre jeg har installeret det her, for eksempel Ghostry eller et af de andre programmer. Hvis nu vi så prøver at gå ind på en anden side, Politikken for eksempel, lad os prøve at se der. Så kan vi se en gang, hvad den så siger. Så tæller den op i hjørnet. 10, 11, 11. 11, siger den. Den er så 11, der er så 11, der følger med derinde, når jeg går ind på politikken.dk. Og der kan man altså følge med. Og jeg vil sige, efter jeg har installeret det her, så er jeg pludselig blevet meget mere interesseret i det, for jeg anede faktisk ikke. Jeg vidste da godt, der er meget at snakke om det. Jeg anede ikke, hvor mange det rent faktisk var, der fulgte med. Og det kan man så finde ud af her. Og det er jo bare for os, altså ganske almindelige mennesker, men hvis vi ser på overvågning sådan fra altså i helikopterperspektiv, så er der jo, så, hvis vi taler NSA og du ved, aflytning af Merkels telefon, den tyske kansler Merkels telefon osv., som de har været beskyldt for, og Edward Snowden, og hvor bredt det egentlig går ud det her, så er det ligesom på alle niveauer, den her overvågning foregår. Og der er det da nok, at kryptering og kvanteinternet finder virkelig sin brugbarhed. Men jeg kan anbefale at gå ind og prøve at finde det, der hedder Ghostry, og så prøve at se, hvem der egentlig følger med, kigger ind over skulderen, mens man er på forskellige netsider. Det kan være meget skræmmende. Altså det her Ghostry, det er jo bare det almindelige internet, kan man sige. Og der er kvantenettet altså overhovedet ikke endnu. Men de er kommet lidt længere, forskerne, med det her sikre net, nemlig omkring kvantekryptering. Og der findes faktisk allerede nogle få firmaer derude, der sælger sådan nogle kvantekrypteringsenheder, så man så kan sende sine vigtige data sikkert afsted. Altså for eksempel i sikkerhed for industrispionage, eller hvad man nu gerne vil være helt, helt sikker på, at der ikke er nogen, der får fat i ens data. Der begynder at virkelig at være kvanteteknologi virksomheder internationalt. Der er ikke rigtig nogen i Danmark endnu, men internationalt, som begynder at sælge kommercielle kvanteteknologi løsninger. Og kvantekryptografi er et eksempel på det, hvor man rent faktisk kan købe et fuldt kvantekryptografisystem, som kan bruges til at transmittere sikker information. Så det er en meget konkret anvendelse, som allerede bliver brugt. Og det ligger i, at hvis du sender information med enkelt fotoner, jamen så kan du enten fange fotonen, eller man kan sige opsnappe fotonen, hvis der er en, der forsøger at lytte med på sådan en kanal, jamen så kan vedkommende opsnappe fotonen eller ikke opsnappe fotonen. Og hvis man opsnapper den, jamen så er signalet væk, og hvis man ikke gør, jamen så har man ikke fået noget information. Så det er sådan enten eller, om man vil lytte med på sådan en kanal. Og hvis der er nogen, der har lyttet med og dermed taget fotoner væk, jamen så kan man nemt se det, og så vil man vide, at man ikke, at den kanal ikke er sikker. Hvis der er en, der lytter med, hvordan kan det så være, at fotonen forsvinder? Det er fordi, hvis du måler på et kvantemekanisk system, jamen så kollapser du systemet eller ødelægger systemet. Man kan sige, den ultimative måling på en foton er simpelthen, at du absorberer den, og dermed så forsvinder den. Så kunne man selvfølgelig forsøge at kopiere den, og så sende en anden foton,
til den station, som forventer at modtage et signal. Men problemet er, eller man kan sige, fordelen er, at man kan ikke kopiere kvanteinformation. Du kan ikke kopiere et kvantemekanisk system. Det er ikke tilladt i den kvantemekaniske verden. Så derfor så kan man opdage, simpelthen ved at lave forskellige test på de fotoner, som man så modtager. Man kan simpelthen opdage, om der er nogen, der har lyttet med på den her kanal. Fordi hvis nogen har målt på mine fotoner og sendt kopier, jamen så vil man kunne opdage det. Og mere specifikt, så vil man kunne sende med sit signal, man vil kunne sende sådan en lille kode med, en lille del af signalet, som man simpelthen bruger til at teste, om der er nogen, der har lyttet med. Hacker, de er jo rigtig gode til at få fat i den viden, de gerne vil have fat i. Hvorfor er det umuligt at kopiere i sådan et kvantesystem? Det er simpelthen ikke tilladt i kvantemekanikkens love at kopiere. Der er det vi kalder no cloning theorem i kvantemekanikken. Det er ikke kloning teorem, som forbyder, at man kan kopiere information. Og man kan sige, at det hænger simpelthen på det, der hedder Heisenbergs usikkerhedsrelation, at hvis du måler på et kvantemekanisk system, du måler på en elektron måske, du vil gerne vide, om den, hvad dens position er, du vil gerne vide, hvad dens hastighed er, jamen så kan du ikke måle begge dele med, på samme tid med lige stor præcision. Hvis du måler helt præcist, elektronen er her, jamen så ved du overhovedet ikke, hvad hastigheden den har, og vice versa. Så det betyder også, at jeg simpelthen ikke kan, hvis jeg har den her elektron beskrevet ved en bølgefunktion, eller en foton beskrevet ved en bølgefunktion, så kan jeg ikke kopiere systemet. Jeg kan ikke generere en anden elektron eller foton med præcis den samme bølgefunktion, simpelthen fordi jeg kan ikke trække den information ud. Det tillader Heisenberg mig ikke. Det kræver ikke, man kan sige, kvante ressourcer til at modtage eller sende. Man kan sige, det ligger simpelthen i den, at man koder informationen i enkelte fotoner. Så der kan du købe et plug and play kvantekryptografisystem, som vil gøre det for dig. Og som sagt, det har vi allerede. Det ser man allerede. Hvordan ser sådan et ud? Jamen det er en boks, ikke synderlig stor, hvor der sidder noget en laser i, som er med til at generere enkeltfotoner. Så er der nogle koblet til nogle fiber, hvor man kan sende fotonerne igennem. Og så vil der være en modtagerboks på den anden, den der skal modtage signalet, som nok vil se nogenlunde tilsvarende ud. Så der vil være en lyskilde, der vil være nogle detektorer, infotondetektorer, og så vil der være nogle kobling til fiber. Så det er sådan set rimelig, altså ganske små. Det kræver en direkte linje, men det kan godt være eksisterende lyslederkabler, altså eksisterende fiber. Så på den måde er det ikke noget, der skal ikke være et kvantenet og et klassisk net, så det vil kunne udnytte den eksisterende fiberteknologi. Så her, nu går vi over til det, der hedder en kryostat, så alle vores eksperimenter foregår ved lave temperaturer, det vil sige ved 4 Kelvin grader, så 4 grader over det absolutte nulpunkt. Og det gør man ved at sende flydende helium ind igennem de her kryostater, som køler prøverne ned. Så det er minus 269 grader. Så det er ekstremt koldt. Og det gør vi simpelthen for at ikke at forstyrre systemet. Så når den kvantemekaniske verden er meget følsom over for den store klassiske verden, som hele tiden vil forstyrre den, og temperatursvingninger, jamen det er en af de forstyrrelser, som altid er til stede. Temperatur er svingninger, vibrationer. Men det kan vi undertrykke meget kraftigt ved at køle prøverne ned her til de her 4 Kelvin. Der er også en hel masse små spejle rundt omkring. Ja, så det er simpelthen alle de spejle og optiske komponenter, som vi bruger til at kontrollere og analysere det lys og de fotoner, som er udsendt. Og vi skal selvfølgelig også generere fotonerne med de her laserpulser, så meget, meget præcist kontrolleres. Jamen, man kan altså så slutte sådan et kvantekrypteringskodesystem til det allerede eksisterende system, og på den måde kan man
sende sikre data. Det kan man i hvert fald et stykke tid endnu, fordi det hele handler om her, det er jo også, at fysikkens love bygger på det her kvante, eller kvanteinternettet bygger på fysikkens love, og de er jo altså ikke sådan lige at ændre på. De er jo sådan set meget grundfæstnede. Og det bygger altså på den her ikke-kloningsteorem i Heisenbergs usikkerhedsrelation. Og indtil man ligesom finder en løsning på det, eller finder en svaghed i det, så kan vi jo ikke ændre på det, kan man sige. Nej, der er ikke så meget at stille op mod fysikken, som sådan, indtil videre i hvert fald. Noget andet, som også er lige på trapperne inden for det her kvante internet og kvantecomputer og sådan noget. Det er det, som Peter Lodahl kalder en kvantesimulator, altså fordi, hvor det her kvantekryptering, det allerede er, sådan i sin spæde start, så er det her Peter Lodahl, også er det en slags kvantecomputer med dedikeret opgaver, altså hvor de skal lave én ting. Det er så altså ikke en almindelig PC, men altså den her kvantecomputer med én opgave, at det også bliver en vigtig del i fremtiden af det her kvantecomputer. Man ser også forskellige kvantesimulator og kvantecomputer anvendes og begynder gradvist at blive mere og mere realistiske. Stadigvæk lidt altså i de optiske labber, altså på forskningsbasis nu, men det er helt sikkert noget, jeg forestiller mig, at vi vil se, også med et kommercielt sigte inden for den nærmeste årrække, at man begynder at udvikle, hvad det hedder, en kvantesimulator, som er en dedikeret simulator, som takler et specielt problem. Så i mange sammenhænge, for eksempel inden for, hvis du vil forstå et komplekst biomolekyl, eller komplekst kemisk system, eller komplekse materialefysik, problemstillinger inden for eksempel super højtemperatur superleder og så videre, jamen så er du begrænset i høj grad af, at du ikke kan regne på de systemer særlig effektivt, fordi de er kvantemekaniske systemer, og kvantemekaniske systemer er svære at regne på, fordi at jo større de bliver, jamen den information, som de indeholder, vokser eksponentielt. Og så er ideen, at man vil kunne lave det, der hedder en kvantesimulator, som man bygger et specielt system, som kan beskrive det her komplekse kvantesystem, som jeg er interesseret i. Så i vores tilfælde vil du lave en mapping fra et komplekst biomolekyle til vores fotoniske system, som vi kan kontrollere og forstå og lave eksperimenter på. Og så vil du kunne gøre det, og dermed lære noget om det her komplekse molekyle, som du er interesseret i. Det vil vi se, tror jeg, inden for den nærmeste fremtid, at sådan nogle dedikerede simulator, kvantesimulator, applikationer vil løse problemer, som er ikke trivielle. Problemer, som klassiske computer ikke kan klare, simpelthen fordi at det er et kvantemekanisk problem, som man forsøgte at beskrive, og derfor skal man have kvantemekanik til at simulere det, er langt mere effektivt til at simulere det. Og den type dedikerede anvendelse, det er i hvert fald det, jeg vil sige, når jeg kigger frem i krystalkuglen i nærmeste 20-30 år. Jeg tror, det der kvante teknologi virkelig har noget at byde på, mens som en erstatning for min laptop, der skal vi nok kigge endnu længere frem, hvis det overhovedet kommer til at ske. Fordi der er udfordringerne virkelig meget, meget store. Hvorfor skal der så meget udstyr til at kontrollere de her fotoner? Det skal der, fordi det er forskningsopstillinger, du ser på her. Så der er mange ting, man skal prøve af og finde ud af, hvordan det virker, før man kan også begynde at bygge devices, altså kommercielt interessante systemer. Så det, vi står og kigger på her, er en testopstilling, som kan en hel masse forskellige ting. Og derfor er det så kompliceret. Man kan sige, at på sigt er det helt klart vores ambition også at begynde at lave for simple de her komplicerede opstillinger, og simpelthen tage de basale komponenter ud og lave faktisk produkter også. Altså man kunne sagtens forestille sig at lave en kommerciel enfotonkilde baseret på de her fotonskrystalstrukturer. Og så vil det være bare en brøkdel af det, du ser her, men egentlig bare den lille optiske fotoniske chip, som sidder inde i krystallen. Og så vil der måske være en optisk fiber, som kommer ud fra den krystal, og det vil så være en kommerciel enfotonkilde, som man kunne sælge. Det vil skulle køles ned til 4 Kelvin, det er uundgåeligt for al den teknologi, vi snakker om her, men det er ikke en fundamental begrænsning, kan man sige, fordi det er kommercielle køleskabe, kan du sige, der kan køle ned til 4 Kelvin, som man kan købe, og som kan indgå som en del af sådan en kommerciel enfotonkilde. Så det er helt klart, en af retningerne af vores forskning er også en kommercialisering af de her type
struktur, samtidig med, at der er en masse lækker fysik, vi kan studere og forstå, og glæden ved selvfølgelig at manipulere og lege med den kvantemekaniske verden, er også en meget, meget stor del af det her. Ja, Fedder Lodahl, han er altså en glad forsker, når han går på arbejde og kan lege med det her super avancerede udstyr. Han vurderer altså, at sådan en hjemmekvante-PC, den er ikke lige på trapperne. Der må vi nøjes med vores almindelige hakkebrætter. Men til gengæld så er det her med kvantekryptering og sikre data, det er sådan mere til at skue i horisonten.